målmandstrioen i Kolding IF. De to nytilkomne, eller forholdsvis nytilkomne, Benjamin Schubert og målmandstræner Christian Dyrbo. Hvordan synes I, det har været at komme til Kolding IF, hvor I jo kom den her den 1. januar? Det har været en fornøjelse at komme til KIF og komme hjem tilbage til KIF for mit vedkommende. Det er dejligt at komme ned et sted, hvor der er ambitioner og god kvalitet i træningen og de ting, vi gør. Så en stor fornøjelse. Hvad med dig, Benjamin? Jeg er også kommet til KIF fra KIF, jo. Så det er også, nyt. Men det har været fint. Det har været spændende. Det er også nogle ambitioner, jeg har gået efter. Der er store ambitioner, og der er et godt træningsmiljø. Det er det, jeg har eftersøgt. Så det har været rart at komme ind under. Så har vi jo den ældste målmand i truppen. Både aldersmæssigt og ancienitetsmæssigt. Jens Rinke. Hvordan er det at have fået nye kollegaer, og de har fået de der målmandstræner, som du manglede sidste år? Det er sgu altid fint. Det her med at have en sparringspartner i træning og til kampe og i dagligdagen generelt, når vi træner sådan noget, det er rigtig, rigtig fint. Og så har vi fået en meget kompetent målmandstræner også, som har en masse gode idéer og tanker. Så indtil videre har det været rigtig, rigtig fint. Nu er vi jo så i Tyrkiet. Hvad siger I til det? Rinke er jo vant til i træningslejrene, så du kan jo lige svare lidt på det. Du er vant til det fra din Superliga-klub, du har været i. Jamen, det er ganske, ganske udmærket. Altså, vejret er jo super fint. Forhold er ganske okay, så det er noget andet end at rende rundt hjemme i minus et par grader og lidt stiv cooling også. Så det er altid dejligt at komme afsted, og så er man tæt som gruppe, og det er også, vigtigt. Skønt at kunne gå i jernknopper igen. Det er rart. Jeg ikke skulle tage ind på kunstgræs. Giver nogle lidt andre bolde, hvad jeg ligner om, men det skal man lige vende sig til. Ja, har du noget at sige til mig? Jeg synes jo generelt, at det er en fantastisk ting, at vi tre kan få lov til at nørde med det, vi godt kan lide at nørde med. Gribe, trekanter og diverse vinkler og alle mulige forskellige ting. Og det er jo fantastiske forhold, vi har. Vi kan jo vælge en stort set med en masse græsbaner og gøre lige, hvad vi vil. Så det er dejligt, og det er også en god måde for os, nu er vi to nye, at få lært hinanden at kende, og vi får arbejdet et godt team her mellem os tre. Det er også vigtigt for det, vi skal igennem nu her i kommende halve sæsoner, hvor vi går med. Hvordan synes I så, at træningen har været indtil videre? Nu er det jo kun 2 dage, der er trænet, men det er jo 2 pas om dagen, som vi jo ikke er vant til at træne så meget. Hvad synes I om det? Jamen, det er jo som det skal være på en træningslejr. Altså, det er jo ikke fiser på ladet det hele. Altså, vi skal også træne, og der skal også være mening med det. Og det synes jeg, der har været indtil videre. Så det er rigtig fint, og der er blevet doseret også i den mængde, der skal være. Så fint herfra indtil videre. Det har været en lidt hård dag i går, og i dag ikke så hårdt. Og stille og roligt med nogle dødbolde. Så målmandsnatteriet kommer nok først torsdag igen, går ud fra. Onsdag i morgen. Det er tirsdag i morgen, skal jeg. Det er mandag dag. Så det er onsdag, vi har målmandsnatteriet igen. Ja. Rigtig godt. Yes. Så tirsdag. Jamen, jeg mister dagen her nede, synes jeg. Okay. Ja. Men i morgen er der kamp jo, så det har været doseret i dag i forhold til, at vi skal spille kamp. I morgen, så tirsdag. Og Christian, hvad synes du om dine 2 nye målmænd, du skal arbejde med? Gør de det, som du forventer? Ja, det gør de. De er et par gode keepere. De er også gode til at skubbe til hinanden, synes jeg. Der er mod ros, men der er også sådan, kan vi gøre sådan, og der kommer noget input, og det er jo et samarbejde, vi er gang i. Jeg synes ikke bare i vores lille træenighed er der nogle gode relationelle færdigheder, vi får trænet. Som Benjamin siger, vi trænede dødbold i dag, og der fik vi jo, synes vi, vi kom langt i forhold til at få aftalerne på plads med dødboldsituationer på det defensive, og det er utrolig vigtigt for målmanden. Nu har jeg selv stået der ikke engang også, og vide, hvad forsvaren gør, og have nogle aftaler på plads og sådan ting. Så jo, det er super fint. Det var så slut på dag 2 i Belæk. Men inden vi slutter helt, så her på faldrebet, så skal der selvfølgelig lyde en kæmpe tak for alle dem, som har støttet op omkring den her tur her med sponsorer og andre personer, virksomheder omkring Kolding, der har gjort det muligt for KIF at komme afsted. Det bliver meget, meget værdsat.